Hej, P-Panda her. Yeah, og hans nye ven er i studiet. Ja. Ja, jeg hedder Peter. Ja, ja, vi skal ikke lave noget specielt i dag. Ja, jeg laver bare den her video for sjov. Yeah. Hvad skal vi lave? Vi har så planlagt at lave en ordentlig syg robot med hår i numsen. Ja, helt sikkert. Vi skal bare lige finde ud af, hvordan vi laver hårene, men vi skal gøre det. Ja, helt sikkert. Så går jeg i gang med det. Jeg går ind på Paint og går i gang med det. Det er vores sat. Godt. Skal det være sej robot eller en grim robot? Okay. Mr. Fantasmo. Yeah! Han er grim. Han er fucking grim. Det er han faktisk. Ja. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan lave hårene. Det er han. Bare der er nogle streger sådan omkring lille røg. Det er en sej robot, mand. Du bliver en sej robot. Yeah, jeg lavede Mustafa med overskæg. Altså tegnet. Det er sejt. Det var Ja, det er bare sejt. lave noget nyt. Nå, giver jeg ikke lave Mustafa med overskæg. Godt, hvad skal vi lave? Hvad skal vi lave? Okay, hvad skal jeg lave? I don't know. You don't know, you don't know. I don't know. Jeg vil lave min cap. Ej, det gider jeg ikke. Ej, skal jeg prøve at lave tegning af mit skateboard? Okay, Peter. Jeg deler lige skærmen, sådan, så du kan se. Ja, det er nok. Kan du se den? Skal jeg skulle lige se. Ja. Okay. Det var hvad? Det er... Ja, det er dygtigt. Det må jeg lige sige. Det er bordaligt. Det skal jeg bare love for. Ja. Skulle lige have nogle øjne. Ja, jeg tror sgu min mor, hun er lige kommet. Nå, som sagt, vi laver ikke noget specielt i dag. Nej, jeg har lige fået at vide, at jeg skal i seng af min mor. Ja, klokken er også ret meget. Jeg skal også i seng nu. Ja, du skal i seng om 3 minutter. Du har godt nok lang tid. Ja. Yeah. Jeg skal lige skynde mig at lave mit skate. Se, man, der står lol. Det er grimt. Slut skærmdelen. Sådan der. Yeah, fuckers. Oh my god, han bliver grim. Han får fingre. Oh yeah. Så får han en kæmpe skulderbeskytter. Ej, jeg ved ikke hvorfor. Og den har pigge. Yeah, jeg har stadig med min mor. Hun tror, jeg går i seng, men det er ikke. Så du kan bare stå med Hahaha. Tag pænt, mand. Det her er sgu i YouTube. Undskyld YouTube. Jeg undskylder for hele YouTube. Han undskylder. Jeg undskylder. Jeg sutter gren på min lærer. Nej, han mente det på en anden måde. Ja, hun sutter gren på mig. Skal vi have lidt spray på den? Lidt spray på det her lol-tegn. Oh yeah. Lidt spray på hovedet. Yeah. Lidt spray på den hat. Yeah. Nej, ikke det som spray. Og det er det heller. Hvad dumt. Du vil så lave en video igen i morgen? Right. Okay. Mand, og jeg skal også uploade det her til en evighed. Du skal uploade hele Danmark. Nå, men nu har jeg lavet den her robot. Jeg tror, jeg stopper den nu, Peter. Sig farvel. Ja, så se.
Hallo, du må ikke sige farvel før mig. Jeg må ikke huske. Det kan jeg ikke huske. Okay. Jeg ved ikke, hvad det Så siger vi det. Okay, fint nok. Alle sammen. Peace, I'm out. Så Ja. forlor dig, Martin. Ja, farvel. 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 Farvel.